Hej med jer, mit navn er Rasmus Andersen. I dag vil jeg vise lidt omkring, hvordan man sætter den her mini-projektor op til iPad'en. Den hedder Kumi, og jeg ved, at der er rigtig mange, der har fået lige over den her. Strømstikke, det ser sådan her ud. Det sidder over en stikkontakt derovre. Det sætter vi her. Der er kun et sted, den kan sidde. Så er der strøm på. Det er meget forskelligt, om institutioner bruger... nu skal jeg lige samle den op igen. Om institutionerne bruger det her VGA-kabel, eller VGA-stik, eller om de bruger den anden her, som er et HDMI. Med projektoren, der følger der det her VGA-kabel, og der følger det her HDMI-kabel. Så der er mulighed for det hele. Jeg starter med at vise den HDMI-udgaven her. Men nu sætter vi den op her på projektoren. Jeg sætter den herover. Ja. Og så tænder vi den her på siden, der sidder tændknappen, og den lyser blå. Kommer den lige om lidt. Mens den lige står og varmer op, så kan vi kigge herover på iPad'en. Der skal vi nemlig have det her stik. Det er ligesom strømstikket. Det skal vi have siddende her i et sted. Er det her? Nej, det er det ikke. Det er på den anden side. Det sætter vi i her. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan gøre til det samtidig med, at jeg holder den anden iPad her. Der skal ikke sådan der. Så sidder den i. Så går vi herover. Vi lægger iPad'en her. Og så skal vi have det andet HDMI-kabel i her. Ikke? Man kan se, der kan kun sidde det her stik her. Det her HDMI-kabel. Det er kun det, vi skal bruge. Det er svært at holde, samtidig med, at man filmer. Sådan. Så sidder den i der. Så skal vi have den over i projektoren. Og der kan vi kigge herind under. Jeg har valgt at bruge en stol her. Selvfølgelig være forsigtig med den. Sådan der. Og man kan kigge nu, så spørger den, om man har lyst til at bruge HDMI-udgangen. Og det har vi selvfølgelig. Så hvis man har lyst til det, så trykker man her på den her, der hedder Enter lige midt i her. Og så finder den selv automatisk over til iPad'en. Nu skal vi selvfølgelig have noget strøm. Eller, vi skal selvfølgelig have gjort den aktiv. Og der kan man se, det gør den så ikke. Og så tænker man, hvad skal jeg så gøre? Man kan selvfølgelig hive stikket ud flere gange, men der følger en fjernbetjening med, som ligger her i den her fine taske her. Og der kan du trykke på den knap, der hedder Source, den der. Og når du trykker en gang på den, så kommer den menu igen her, hvor du har muligheder for at enten vælge HDMI, USB, VGA. Det er nok, de fleste bruger nok VGA eller HDMI. Så man kører op og ned her. Skal jeg lige finde min hånd der. På dem her, på piltasterne, til man har fundet den, man gerne vil bruge. Og så trykker man på den i midten, Enter her. Og så skulle du gerne køre. Nu kan I se, nu er min iPad sat sammen med projektoren, og den er kommet op på væggen. Så nu er den klar, når jeg kører ned på iPad'en her, så kører den, spiller den sammen. Og så kan man dele billedet om det, man har lyst til der. Men nu vil du gerne prøve at se VGA-kablet i aktion. Så der går vi lige, der tager vi stikket ud af iPad'en her, og stikket ud af projektoren. Og så finder vi det andet kabel herover. Det er nok, jeg tror de fleste har nok det kabel her. Kunne jeg forestille mig. Så prøver jeg lige at se, om jeg kan få sat den på her. Det er det samme. Bum. Der. Og så sætter vi den her i projektoren også. Forsigtigt. Ja, og den kan kun sidde et sted, og det er helt herude siden. Ved siden af HDMI-kablet. Nu skal vi se, om den gider. Den driller lidt en gang imellem den her. Det er også derfor, at jeg foretrækker HDMI-kablet. Jeg synes tit, at VGA-kablet at det ikke altid virker. Nu har jeg prøvet at sætte den i her, men den hopper ud nogle gange. Så spørger den allerede over på skærmen, har du lyst til at sætte den over VGA? Men det har jeg ikke lige nu, fordi jeg skal lige sætte den i hernede først. Og det gør jeg nu.
Jo, jeg skal lige prøve. Det er lidt svært at sidde begge ting. Så nu sætter jeg den lige i her, mens jeg snakker. Sådan der. Så kan man se op for oven, at der kommer en blå streg. Og herovre, så prøver vi at se, at den har registreret den. Så trykker vi på OK her. Nu er det spændende, om den virker, for jeg synes tit, at der er lidt bøvl i akkurat med den. Med det kabel. Der kan I se, at den hopper tilbage. Hvorfor den gør det, og den kun virker hver tredje gang, det er et godt spørgsmål. Jeg vil anbefale at bruge HDMI-stikket. Men det virker hver tredje gang på den her projektor. Det kan være, I er heldigere med jeres. Men det var bare alt det, jeg ville sige herfra i dag. Jeg håber, I kunne bruge det. Ellers så må I skrive en kommentar eller noget. God dag til jer.